Nå, jeg har jo faktisk glædet mig ret meget til i dag, faktisk. Fordi, Cornelia, kan du huske, at du har snakket om de sidste mange måneder, og du rigtig virkelig gerne vil have derhjemme? Hvorfor nu? Du snakkede om de sidste mange måneder, du gerne vil have din Nintendo VR. Ja. Hedder det ikke det? Nintendo Switch? Ja, Switch, ja lige præcis. Og jeg har jo tilfældigvis hørt, at en meget god bekendt og kammerat har fået det hjemme ved sig. Så jeg tænker, at det hus, de besøger først, det er Alex. Fordi... Han får sig en eller anden dag, det kan jeg godt sige. fordi... vi skal have den Nintendo Switch, så er jeg fri for at købe den til Cornelia. Ja, den tager vi. Det skal vi have. Ja, han har fået en Nintendo Switch, eller hvad? Ja, han har fortalt den anden dag, at han har fundet en Nintendo Switch, og han ikke har så meget tid. Nå, men det er jo så vores nu. Ja, kan vi ikke lige håbe på, at han gerne ikke er spille. hjemme? Og på højtaler. Ja, jeg håber ikke, han er hjemme. Så er vi nok fucked. Jeg må lige finde ud af. Skal jeg prøve at ringe til ham? Ja, prøv lige at Kan ringe du til lige ham. prøve det? Og en politibil. Nej, jeg tager den ikke. Okay. Jamen, så er den nok ikke hjemme. Nej, jeg tænker det ikke. Jeg tænker, han er i byen. Ja, det er det. Men lad os lige se. Han er nok ude at drikke sig stiv. Ja, sådan noget. Eller på date med fruen. Det kunne også godt være. Er du klar? Ja. I har ikke låst bilen, vel? Prøv lige at tjekke. Jeg kigger. Nej. Så er der fandme en Nintendo Switch. Der er åben. Der er åben indenfor. Nej. Jeg tager hans Nintendo DS. Og en Switch. Det var min Nintendo Switch, der røg der. Jamen, hvad tager vi så? Så tager vi det her nu. Hvad gør vi, hvis Manuel han kommer? Nej. Er det ikke her, hvor den der rocker, der ejer det? Nej, ikke det her hus. Jeg kan ikke lide det her. Jeg skal ikke på toilettet. Koster 9 millioner. Hvorfor har du ikke maske på, din idiot? Det tager jeg bare lige på, når jeg kommer ind. Så er det i gang. Ja. Hvad? Okay, må vi godt lige komme ind i huset? Ja, alarm er gået. Effektiv alarmen. Der er en hund. Nej. Jeg kan slet ikke tåle hunden. Vi siger bare, at vi har været ude og gå tur med hunden. Og nu ligger den og sover. Hunden krasser på sofaen. Der er også en mand. Han kommer til at banke til i nakken. Ja. Sødwolf, hjælp lige, hjælp lige. Nej. Du skal ikke blive spist. Er du okay? Jeg er udenfor, men det er mere dig, jeg er bekymret for nu. Nej. Der er politi. Politi. Politiet her. Jeg kom. De har knive. I skal lige komme ud. Vi er ude. Vi løber. Vi er væk. Nej, det kom.
Os to for altid, evigt og altid. Lige bag dig, gamle. Hey, vi har den hele vejen. Vi har den hele vejen, os to hele vejen. Er det... Hej, Gabi. Hvorfor løber I? Få ham lige til at stoppe. Hvor er den inde? Heroppe. Hun vil gerne have, at du stopper. Hvor går du hen? Jeg blev ramt af hendes bil, jo. Hvad kører i røven af mig? Men det er okay, det er okay. Jeg løber tilbage til Cornelia. Du kan sgu da ikke lade mig leve. Hvor 2 biler? Nå, men hej. Cornelia, er I stadig ved huset? Hej. Sæt dig lige ind. Jeg løber bare ned. Okay. Jeg tror de andre stadig var nede ved huset. Jamen, det er der også en der. Det tror jeg har en lige i bilen her nu. Hvor er de henne? Hvor er de der? Ja. Er du taget? Dem du stak af med. Mere? Ham der sidder der? Jo, hvem er de andre? Nå. Nej, ikke Er hold der jer, en Gabi! Tobias, Gabi! jo! Nej, Gabi, det går ikke! Jeg troede, jeg kunne være venlig. Det kan jeg ikke. Nej, Gabi! I skal nok være søde. På et eller andet tidspunkt. Det går ikke. Jeg får skæld ud. Kan du? Hvem? Jeg kan tage varmevogn og køre. Du skal ikke tage varevognen. Kom og hent mig. Det var en dårlig idé. Det var en dårlig idé, jeg tager ikke. Ja, dårlig idé. For helvede, Gabi, det går ikke. Du skal stoppe nu, Tobias. Ellers så bliver du bare efterlyst. Nej! Jo, vil du ikke hellere bare et overstået nu? eftersætter en mand. Jeg tror, Cornelia er taget. Er det... Fanden er du? Jeg løber ned ved varevognen. Med 2% lige i røven. Cornelia, jeg ved ikke, om du sidder i bilen. Jeg ved, om politibilen er låst. Så er du åbent, og så du kan... Kør! Ej, Kør! Ah! Nej! Au. Nej! Jeg prøvede at få Cornelia, jeg kunne ikke. For helvede. Ja, kan du finde en bil måske? Altså, jeg har en scooter. Det er rigeligt. Ja, det er fint, det er fint. Gilde. Det skal bare gå stærkt, gamle. Jeg har 2% lige i numsen. Jamen, de kan jo vælte os for helvede. Så må du sgu da holde motoren i gang, eller et eller andet fint, det ved jeg ikke. Men jeg er næsten nede ved Nationalbanke. Ja, få nu bare en bil, ikke? Ja, det er fint. stop så. Jeg er med skæg på. Tobias, stop. Du bliver efterlyst. For hvad? Ja, for indbrudstyveri, Er du sgu da. Nej. Og for Jamen. flugt fra politiet. Det giver fucking 180 måneder. Giver du 180? Ja, hvis du bliver ved at flygte. Ej, det har jeg jo slet ikke penge til. Nej, altså penge til 180 måneder. Ja, det går heller ikke. Så stop. Jamen, Gabi. Stop så. Øj, Stop så. du må lige skynde dig lidt på den Stop flank, jo der. så. Ja, det... Jamen, den kort væk. Stop så, du har stop så, også, stop, stop. du har også masser af tid. Jamen, det er godt. Har lige nogen kop kaffe? Jeg så en bil. Giver du et lift? Ja, tak. Ja, nu er der så en bil. 5 mennesker efter mig. 5 mennesker. Nu tager den dig lige sammen. Hvad vil du? Jamen, Har du kniv på dig, Tobias? Hvor er du hen? Nej, jeg er ubevæbnet. Lyver du? Jeg lyver. Nej, jeg gør ikke. Nej, jeg lyver ikke. Jeg blev lige fornærmet. Jeg trickede. Ja. Du er fornærmet. Ja. Forvirret hedder det. Hvor er du hen? Jeps. Op mod Vinewood. Jamen, jeg er i Winewood. Ja, så sætter du bare kurs mod... Hold kæft, hvor løber jeg langsomt. Bare sæt kurs...
Så nedad. Eclipse. Nedad Stop Eclipse. så. Eller lad mig snakke ret, du vil bare tabe ret, du vil ikke engang se bare selv. I er 4, mand. I er 4. Så, Tobias. Ja, de var i Jørsbæk. Nej, jeg er ubevæbnet. Ja, det er Tobias. Ja, det havde jeg eddermame også sagt, hvis jeg havde kniv i lommen. Jeg skulle da ned Og ved i den anden er Cornelia. Jamen, så kør ned ad vejen. Sådan, altså, det skal bare gå stærkt. Kør ned mod bold, tennisfis. Golf. Der har vi gjort den. Det er faktisk flugt, det her. Ud på hovedvejen. Det er 180 måneder. Jeg skal gerne over hovedvejen. Nej, men det er jo ikke færdigt her. Sig til ham, han skal holde 180 fast, måneder. Jeg har ikke sagt tid og sigtelser og sådan noget, så jeg... 52, du bliver sigtet af Jeg er lige her, jeg er lige her. anvisninger og indbrud. Du kan godt, hvis din ven har prøvet at køre ind, og også bliver en hul. Jamen, det er ikke planen. Det er vores plan. Jamen, det er ikke planen, at han skal køre ind i jer. Det håber jeg heller ikke. Jeg tager det ikke lige meget hvad. Det håber du er klar på. Tobias, nu stopper du. Altså, skal du bruge en time mere, eller hvad? De blokker mig sgu da for helvede. Ja, du har en bil, jeg har 3 betjente. Ja, det. Du skal ikke over mig. Gør! Det mener du simpelthen ikke, Zach. Jeg prøver at hjælpe Cornelia, men jeg kunne ikke komme ind. Kom. Hvordan slap du for den der? Hvordan? Hvad så? Så kører du lige ordentligt nu. Altså, jeg kan max køre 50 km i tip. Jeg prøvede at hjælpe Cornelia, så jeg hoppede ind i politibilen. Men jeg prøvede at hoppe ind i politibilen, men politibilen var låst. Er det... Så Cornelia er taget. Og de ved, det er mig. Okay. Ja, det er klart. Ja, men jeg var jo så også uden maskering. Jeg er ikke ligefrem klar. Ej, du er jo idiot. Men det var fordi, jeg... Ja. Prøv at tage en uvending. Men jeg tror, at du skal være i... Oj! Vi var også den anden vej alligevel. Ja, hvad hedder det, en politibil med, og så skulle jeg bare løbe. Jeg løb helt ovenpå, hvad hedder det, hvorfor kan det være hed? Helt ned til Nationalbanken. Og finde den her lortebil. Jeg startede med 2%, så kom der en bil med, så var der 4% der en bil. Ja, det er klart. Men altså... Hun siger, at jeg bliver efterlyst, hvis jeg er væk herfra. Det er måske også et eller andet sted forståeligt. Nej, de er forulykket. Så er det kraftigt med væk. Så må du lave den syg drej tit. Lige når du kommer ned for enden af vejen, ikke? Så drej venstre 2 gange. Vil ikke bare tage flyvehop i det? Nej, det gør du bare ikke. Det gør du kraftedeme ikke. Så kører skarpt ind venstre eller et eller andet. Og så højre lige bagefter. Ja, lige præcis. Så bare lige det, lad os holde low-key hernede. Hvordan blev jeg ikke taget der? Jeg ved det sgu da ikke. Er du klar over, hvor meget mine klunker, de var klokke fra den ene til den anden der? De er svidige, mand. Er du sindssygt? Men nu er jeg så efterlyst. Altså, det er noget pisse.